dag der skal vi lære at lave hippejump på løbehjul. Prøv at lægge løbehjulet højre, og så prøv bare at op sådan her. Og hvis I kan det, så kan I også godt lave hippejump. Hippejump, det er, når man kører sådan her, og så hopper man. Det gælder bare om at holde fast i styret og holde balancen. Og så kan man jo starte med at øve sig bare med at gøre sådan. Altså, så stille. Ja, men det er jo faktisk det. Og det vil jeg lige prøve at vise jer, og så kan man jo blande det sammen med andre tricks, for eksempel hvis man starter med at lave kænguruen. Det kan man jo gøre. Men nu vil jeg lige prøve at vise jer, at man behøver ikke bare hoppe sådan her. Men man kan også godt gøre sådan her. Man kan også godt gøre sådan her. Man kan gøre sådan her. Og så kan man jo selv finde på mere, hvis man har lyst til det. Farvel for den gang. Ses måske igen. Lavet af Jonathan. Tricks, halløjse ting. Og filmet af Julius. Og hvis I ikke kan se alle vores videoer på youtube.com. Hej hej.